Vi er på besøg med Niklas Bjerregaard, Danmark. Yes. Du ligner, du ligner en, der har været på en øde eller sådan noget med et skæld. Ja, det gad jeg også godt, jeg havde været. Det er ikke helt pænt. Hvad mener du? Ja, men det der med frisør og så videre, det er jo hårdt. Det er jo ikke noget med skægget der. Nå, nej, jeg synes, det er fedt nok. Hvad med de forberedelser til i år? Hvordan har de været? Jamen, jeg er ikke blevet barberet. Nej. Men ellers har det været fint nok. Så har du klart alle de andre. Nej, jamen, du er begyndt at læse alle de her ting her. Ja. Har det gjort det lidt mere svært for dig at komme til udlandet og køre og sådan noget? Ja, altså jeg ville egentlig gerne have været afsted, og jeg havde egentlig også fået det til at passe lidt ind med at komme syd på, men det har været svært både på grund af med hensyn til corona, synes jeg ikke. Altså jeg har været lidt bange for at tage afsted og komme til skade eller et eller andet, så jeg har egentlig lidt valgt at blive hjemme på grund af det, og så også på grund af studiet, at jeg har lidt, jeg skal passe der. Ja. Så, ja. Så forberedelsen sådan helt har ikke været sådan på samme niveau, som hvis du rejser udenlands, kan man sige? Nej, det ved jeg. Jeg har forkørt rigtig meget herhjemme. Der har selvfølgelig også været en vinterpause, hvor vi ikke har kunne køre herhjemme på grund af vejret. Jo. Men jeg synes egentlig, det er fint nok, og jeg føler mig okay i form. Det gør jeg sgu. Jeg hygger mig hver gang, jeg er ude og køre, og det tænker jeg også, det er ret vigtigt. Og igen danskmester, og du vil selvfølgelig gerne blive danskmester en gang mere. Du fortsætter på hjemme her? Ja. Hvad med folkene omkring, der er affjering og så videre, hvordan fungerer det, ligesom sidste år også, eller hvad? Ja, det kører faktisk fuldstændig videre som sidste år. Jeg er rigtig glad for det, både med cyklen og affjering og de folk, der hjælper mig, så det er jeg super glad for. Så. Ja, du er jo lidt en finøjelig fyr også, fordi så var du oppe og træne oppe i Fjerritslev. Ja. Og Glenn Meyer skal jo køre i MX1. Skal han det? Ja, så lå du ham køre forbi, og så lå du ham bare øge. Jamen, du ved nok, de unge knejder, de skal jo have lidt selvtillid. Ja. Altså, og sådan er det jo. Ja. Og du ved nok, så tænker han, så har jeg farten rigtigt til det. Ja. Altså. Og så når du bliver liggen bag ved ham, så går han i panik. Ja, lige nok. Hvad sker der, tænker han? Ja, lige nok, så ved han ikke. Altså, men sådan er det jo. Men hvem er der i den MX1-klasse? Altså, der er selvfølgelig Grønning, medmindre han får problemer med luftfilter. Ja, det ved man jo ikke. Nej. Hvad hedder det? Nej, men jamen, der er jo vel Grønning og... Ja, Glenn. Så hvad ellers er. Og så har vi jo Kim jo. Ham ved vi jo heller aldrig lige, hvad der sker med ham. Nu siger han godt nok, at han er blevet gammel, men han træner flere timer, end jeg gør i gamle hoved. Ja, han kan slet ikke lade være. Ja, men altså, han kan ikke rigtig, det er ikke altid, han kan få lov til at tage afsted for lillemor, for Musse. Hun er sgu lidt streng. Ja, hun ikke? Helt vildt. Så, men altså, jeg prøver at hjælpe Kim så meget som muligt, så han kan få lov til at tage afsted. Ja. Hvis vi kigger på de her DM-baner. Det må også være underligt at forberede sig, fordi det er sådan lidt midt i corona, man ved, at man skal køre i Fjerritslev. Ja. Men man ved jo ikke ret meget andet, og sådan var det jo også sidste år. Ja. Det ændrer ikke på dine forberedelser på nogen som helst måde, vel? Nej, det gør det ikke. Altså, jeg holder mig sådan lidt til her omkring. Jeg har kørt rigtig meget i Fjerritslev, og det er jo fordi, det er en fed bane. Det er måske ikke så meget, fordi jeg rent faktisk skal køre og løbet deroppe. Altså, selvfølgelig er det fint nok at køre deroppe, fordi man skal køre DM'et, men det er også en god, sindssygt god træningsbane at forberede sig til alt muligt andet også. Men ellers så, jeg tager det bare som det kommer. Altså, det er svært at komme rundt og finde træning alle steder lige nu. Med hensyn til corona, tilmelding og så er der nogen. Men du er også en af de her gode kører i Danmark, går jeg ud fra. Måske. Hvad er det, der er begyndt at ske oppe i Fjerritslev? Banen bliver bygget om og lavet om hele tiden, og der bliver Team Danmark samling deroppe og så videre, og klubben laver samarbejde med Jøring og Mors og så videre. Hvad er det, der sker deroppe? Jamen, hvad sker der ikke? Altså, ej, der er virkelig gang i den deroppe. Altså, der er virkelig nogle fine mennesker rundt omkring, altså både formand og banemand, og der sker noget med banen, og der er forskellige... God røvbumle. Ej, og der sker virkelig mange ting. Og det... Ej, det er han så ikke. Ej, det var lidt slatten. Ej, men det er god nok røv. Hvad hedder det? Nej, men det er en sindssygt god træningsbane, og det er også, der begynder at komme rigtig mange derop, og det er jo også, det, nu, også med hensyn til Team Danmark, så samles man derop, og de er gode til at lade banen stå, så der er noget at køre til også dem, der gerne vil det lidt mere, og så tager man for eksempel jævne hoppen og tager lidt det farlige ud af det. Der sker bare sindssygt meget, og det er sindssygt hyggeligt at komme derop, og der er mange mennesker hver gang, så det er fedt. Det her, der er en eller anden, der kører ude på banen, en Anton, eller? Ja. Han kører faktisk, altså han kører ikke mens vi kører der, ikke altid. Nå, okay. Han vil gerne, men det er ikke altid, det er lidt bøvl, når han kører rundt i gravmaskinen, mens vi også kører der. Men hvis han kunne, så tror jeg, han har gjort det. Ja. Men bliver det dansk mesterskab igen i år? Jamen, det ved jeg jo ikke jo. Vi har 7 afdelinger, vi skal have kørt, så er jeg klogere, når vi er færdige der. Ja. Men jeg gør, hvad jeg kan. Du har nogle gange været uheldig, og nogle sæsoner, der har du faktisk...
der har det været fornuftigt nok. Hvad har du gjort for, hvad skal man sige, at du bliver lidt mere heldig? Jeg ved ikke, altså jeg har altid puttet arbejdet i det, og det vil jeg også altid gøre. Og jeg ved også, hvis jeg putter arbejdet i det og gør alt, hvad jeg nu kan i den situation, jeg står i med cykler og uddannelse og arbejde, hvad fanden det nu end har været, så har jeg altid gjort alt, hvad jeg kunne. Og så får jeg det bedste ud af det, og så ved jeg, at jeg ikke kunne gøre mere altså, i den situation, jeg står i. Så jeg føler mig rigtig fint tilbage. Fed kasket i øvrigt. Ja, lige måde.